Hej, jeg skal spille Happy Wheels. Og det håber I kan lide. For ellers får jeg slag. Jeg sagde, jeg vil I får slag. Slukker der. Skal ind i options, lave logo. Skal vi? Nå, det kunne få mig. Okay. Ja, så lykke. Godt, så prøver vi bare. Det skal vi få musik. Så BMX bare. Kom så min dreng. Vi skal ud og køre. Far, mor siger ikke, du kører. Ja, så bliver du på sgu bare der. Hej. Nu skal jeg bare have sjov. Wee. Jeg er rigtig god til det her. Kan I se det? For satan med ben. Vi tager noget med. Far, den her gang må du ikke efterlade mig. Hold så kæft. Jeg gør, hvad jeg vil. Lille møgung. Overlevede du, så hedder det. Hej. Der fløj du sådan her. Hvor vil med dig? Ja, det er så det. Monkeys. Monkey. Lol, befalet. Monkey, jeg har dine penge her. Din lille failede abe. Din lille failede abekat. Din syner. Nå, lad os se. Det er Pokémon-træning, det ser sjovt. Pokémon-træning, Pokémon. Nu skal vi hen her. Køber på sine børn. Mor, hvad skal vi? Vi skal lege her. Jamen det gider jeg ikke. Nu skal vi. Det var far. Hej far. Mor, jeg vil ikke dø. Det gør du heller ikke, så hold dog kæft. Lad os køre. Wow, se hvor uheldige de var. Se, du skal holde kæft med at du får broccoli også. Se. Au. Kom så, Ditte. Ditte, er du okay? Jeg hedder ikke Ditte, jeg hedder Sofie. Og så kæft. Nu. Au, for den der. Det er også dit skyld, Ditte. Far, hvad laver vi? De skal dræbe mig. Dumme copy. Jeg er copyright på den her krop. Så kører vi. Wow, der var de sgu lidt uheldige, hva? Og så er det udover. Au. Ja, det må. Og så kæft. Au. Har du hørt nu, Heinrich? Nå. Sikkert nogle svin. For den der. Der røg hovedet sgu af. Og så fik jeg cyklen over på i hovedet, ja. Vi tager bare den. Vi skal bare lige til tilbage. Så kører vi sgu mennesker. For satan også. Jipka, yay! Jeg håber jeg lever. Det gør det også sundt der. Hej Dori. Nej, Dori! Hej. Jeg var sgu leve. Det er sgu vildt. Nå. Ja. Det bliver kanontegn. Det bliver spændende. Det bliver da svagt. Ned med mig. Hvad stiller sig? Ui! Superman! For satan, så er jeg død.
Superman overlever sgu ikke alting. Superman han kan overleve kugler i brystet, men han kan ikke overleve flyet igennem vinduet. Superman for anden gang. Sådan en halvmål. Okay, jeg håber vi bliver først. Nu laver vi karbunker. Jo, sådan der. Au. Jeg tror du lover mig. Og hvad jeg prøver. Så er det altså prøveskud. Superman uden til igen. Au. Spag. Det ser sgu da nice ud. Ondt i benet. Ja, benet er afsted med det her. Hvad med mig? Nej. Okay, prøv sidste gang. Okay, så tager vi den igen. Sådan der. Ind igennem en rude. Eller sådan her. Au, for satan. Oh, I did it. I really did it. Og brække han armen. Det er sgu ikke godt. Og så røg hovedet sgu. Fortsat lige godt. Det er ikke mindst sgu. Og så et bløde sgu også. Flyvende mand. Uden hoved. Lige oven på bilen. Han smadrer sgu bare på. Ja. Det var synd for ham. Sådan kan det gå. Hvis man ikke passer på. En metrostation. Hvor vil lige tage nogle andre biler. Loading levels. Han er sødt på. Nej, jeg vil ikke dø. Lort af biler. Det skulle også gøre det. Jeg er tilbage med det af igen. Og vi er tilbage. Så gør vi igen. Please don't do that to me. Please don't do that. Nå, jeg tror ikke der bliver mere for den her gang.